Nå, hey. Mr. Lady! Hvor gammel er dig? Nå, det er hey. Tak, Ome. Hvordan siger man så? Hey, søster Lady. Op. Hvor gammel er dig? Kan du synge noget om? Kan du synge Gangnam Style? Det har jeg ikke lært. Hey. Mr. Lady. Op. Hvor gammel er dig? Norm, kan du danse? Er det sjovt, du er i sneen? Ja. Ja. Har du rushet? Norm, har du rushet i sneen? Kan du køre rushebane i nogensinde? Nul. Nul betyder nej. Hvad betyder no? Det betyder nej. Hvad betyder yes? Ja. Det er rigtigt. Skal vi snart ned til mormor og morfar? Ja. Norm, vil du gerne op til mig? Tror du, der er sne? Jonathan, tror du, der er sne i Israel nu? Ja. Det tror jeg faktisk ikke, der er. Skal du rushe, Norm? Skal du rushe? Så skal du gå op ad trapperne. Ja. Den anden ende. Kom herhen.